Hej, og velkommen til den her video, der vil handle om Epikurs filosofi. Epikur, det er ham her. Og Epikur, han levede 341-270 før vores tidsregning. Og Epikur, han var en meget mystisk filosof, og hans filosofiske skole blev kaldt haven, fordi den lå i en have, sådan et godt stykke vej væk fra det larmende og stressende Athen, som var oldtidens civiliserede storby. Og her var trak Epikur, filosofen Epikur, sig tilbage sammen med sine venner og levede nærmest som et hippie-kollektiv. Fordi for Epikur handler det om at stræbe efter lyst og undgå ulyst. At den filosof, der ikke lindrer den menneskelige lidelse, han taler tom tale. Så filosofi handler virkelig for Epikur om at lindre den menneskelige lidelse. Men Epikur søgte, ligesom så mange andre græske filosofer og grækerne generelt på det her tidspunkt, de søgte det, de kaldte eudaimonia og ataraxia. Og eudaimonia, det betyder sjæls, det betyder lykke egentlig, det gode, det lykkelige. Og ataraxia betyder noget nær sjælsro eller sindsro. Så de gamle grækere og epikurer søgte lykke og sindsro, kan man sige, for kort på den måde. Og det er jo egentlig noget, vi også søger den dag i dag. Den måde Epikur fandt ud af, hvordan vi opnår den her lykke, det gode liv og sjælsfred, det vil jeg prøve at forklare. Fordi vi skal jo søge det her lyst. Vi skal stræbe efter vores lyster og undgå smerte. Og for Epikur, der skulle vi stræbe efter det, han kaldte hedoné. Hedoné. Det er velvære og lyst, og vi skal undgå det, han kaldte aponia. Og det er smerte, det er det, der opstår, når vi mærker det modsatte af velvære, når vi mærker ulyst, ubehag, så kommer aponia. Så det er det, vi skal undgå og stræbe efter i alle sammenhæng. Efter det her hedoné. Derfor kaldes Epikurs filosofi også for en hedonisme. Det lyder meget simpelt, men der ligger mere til det end som så, fordi det handler ikke bare om hedonisme. Det er en forenkling, fordi med tiden er jo det her ord hedonist jo blevet til et skældsord, som en eller anden hæmningsløs person, der hæmningsløs søger den her egoistiske velvære, en lystmaskine. Men Epikurs filosofi indeholder meget mere gods og klogskab end som så. Det mener jeg i hvert fald. Vi skal jo alle sammen dø. Det er ikke nogen hemmelighed for Epikur, at vi alle sammen skal dø. Og det skaber ulyst for os at stræbe efter udødelighed, fordi vi kan ikke undgå at skal dø. Det skal vi bare. Vi bilder os ind noget andet ind, hvis vi tror, vi vil leve evigt. Med hensyn til døden, der sagde han, døden er intet for os. Døden er selvfølgelig noget, vi mærker. Eller vi mærker ikke døden. Fordi det ene øjeblik, der er vi her, så kommer døden, så er vi her ikke, så vi mærker egentlig ikke døden. Så det handler om at nyde livet, så længe du har det. Du har kun én chance. Altså, når døden er der, er vi der ikke. Når vi er der, er døden der ikke. Det er et af de ting, som Epikur er berømt for at sige. Og det betyder bare, at det er ikke noget, vi rigtig opdager, den her død. Fordi lige pludselig, så er den der, og så er vi der ikke mere. Jo. Så for ham handler det om at tage stilling til livet og undgå den her unaturlige lyst, som er en stræben efter udødelighed.
For vi skal alle dø. Og det er en ufrugtbar lyst. Det vil jo føre til det her aponia, som er smerte, ved at stræbe efter de her urealistiske ting. Og det er det, der er fedukken. Nu visker jeg lige det her ud og skriver kun aponia. Det handler om at have en eller anden form for ligevægt i sin lyster. En nogen til en eller anden gylden mellemvej om, hvad det gode er, og hvordan du finder ud af, hvad det gode er for dig, og det du skal stræbe efter. Og jeg har lavet en stumfilm, der forsøger at forklare det her element ved Epikurs filosofi, så lad os vende tilbage til, efter I lige har set den her stumfilm om Epikurs filosofi. Jeg håber, at den lille stumfilm illustrerede meget godt, hvordan man skal stræbe efter en gylden mellemvej, når man skal søge og få dækket sin lyster, som er det, man skal stræbe efter, ifølge Epikur, for at undgå det her aponia, som er smerten. Det skal vi jo som sagt undgå, og derfor handler det egentlig om kvalitet frem for kvantitet.
Kvalitet er godt, kvantitet er negativ. Det handler om mådehold for at opnå det her ataraxia, som jeg talte i starten af videoen om, sindsro. Fordi hvis man nu godt kan lide flæskesteg, og man spiser flæskesteg hver dag, så er det sidst ved flæskestegen kede dig, og den vil ikke smage så godt mere, fordi du får den hver dag, og det vil jo føre til ubehag, aponia, smerte. Så hvorfor ikke gøre noget kvalitet ud af den her flæskesteg? Spis den en gang imellem, måske en gang om ugen, en gang hver anden uge, og gå og glæd dig til den. Og glæd dig til, at du får den der flæskesteg, fordi så vil du opnå hedoné, som er velværet og glæden og lysten. I bund og grund handler det for epikurer om, at vi skal slippe de her lyster, som skaber aponia, som skaber smerte i længden. Altså lyster, der fører på afveje. Mennesker skal ikke lade sig lede rigdom eller tomme statussymboler eller løfter social og politisk situation. Det er derfor, at epikurer trak sig tilbage fra den her larmende verden og passede sig selv i sin have sammen med sine venner. Have venner, have en kæreste, have kone, have børn, have alt det her. Men i de rigtige mængder. Mange de tror, at epikurers have var et eller andet sted, hvor folk havde en masse orker. Nej, det handler mere om kvaliteten nede, så derfor lad være med at have 10 kærester. Det bliver for meget i længden. Ha' én kæreste, eller noget af den duer, og find kvalitet i dit liv,